Hej YouTube. I dag skal jeg lave min første YouTube-video her på The Fireworks. Firework TV. Fyre TV. Ja. Jeg har haft på YouTube-kanal før, som... Ja, Fyre Forever. Jeg ved ikke, den kanal fortsætter aldrig rigtig med. Det var lidt en fejl for min side. Men ja. Så fortsætter vi bare, hvordan den er. Jeg vil primært sådan lægge YouTube-videoer om forskellige slags kort. Hvad jeg selv synes der er godt, tests, hvad jeg får, antingen en gang, ja. Yes, vi kan lige starte ud med kataloget, den fritid kataloget her, det her det er bare en. Hov, det må jeg lige undskylde, lige mit headset derude. Nå, men det er lige sådan jeg vil finde de reklamer der er mest relevant for mig, da jeg ikke har mulighed for at komme til alle butikker. Da der ikke ligger alle butikkerne i Sønderjylland, hvor jeg bor. Yes, her på første side, så har vi så Fondens favorit, en samme pakke med 5-3 fuldloaded raketter, og den her pakke. Altså personligt selv, den har prøvet sidste år, den er rigtig god. Så du er Fondens favorit, og den her pakke helt perfekt. Det er det måske lige overkanten, vil jeg mene. Men hernede, den her 3 styk, 99 kroner. 100 kroner. Det er godt betalt, og folk med sovrigt, det er lækkert batteri, så det kunne helt klart også overvejs, det skal købes. Har allerede købt for 1000 kroner i skørt, så det kan lige vise jer på et tidspunkt. Yes, personligt selv, så kender jeg ikke rigtig nogle af de her batterier, men altså 90 kroner for et batteri kan man gå helt galt med. Har set en video af det her, det ser sådan, altså, det er da okay, men det er sådan, der er ikke så godt tempo på. Men så igen, det er 300 kroner, så det er begrænset, hvor man kan forlange selvfølgelig. Personligt skal jeg den her Earthquake, har hørt meget rigtig godt om den. Ja, jeg ved ikke, det virker som fedt batteri, så det synes jeg lige skal prøve. Hernede, det er ikke rigtigt det værd, synes jeg. Selvfølgelig var min personlige mening igen. Men så igen, jeg er ikke så vild med jeres små batterier, så hellere bare købe et stort batteri. Sammen med det her, det er sådan lidt, meh. Men hvor skal se her. Den her pakke har jeg overvejet at købe. Det er stadig lige overvejen. Altså det er sikkert helt fine batterier. Det er faktisk det er god kvalitet, det dur. Ja. Har vi så Tivoli festbatteri. Overvejet for et tidspunkt at købe det her, men så jeg så Earthquake, og så tænkte jeg, ved hvad, jeg går sgu bare med den. Der er mange, der bliver så er der lige det her magnum, så for, tænker jeg, wow, 436 gram, 160 kroner kroner, shit, finder vi batteri. Det er for en dagen, lige det. Ja, der hopper mit elskede headset der lige ud igen. Vi sætter på at få et nyt hjul. Men ja, altså det er sådan lidt... Der er rigtig mange, der tror, at det er et batteri. Selvfølgelig er der også mange, der ved, hvis de kan læse teksten hernede. Men så er det skal lidt YouTube-videoer. Og det er bare, jeg tror det er bare lige til info, så er det en fontæne. Dem her har jeg ikke rigtig set nogen video på, men igen, det er selvfølgelig helt okay størrelse batteri, 49 skuds 25 mm, 60 skuds 20 mm, altså. Og staling over, bare lad være, altså. Bare det lort. Det er sjovt at have det første gang du har det, så har du også prøvet det. Her, jeg tror jeg skal have nogle bomberør, eller nogle heksøl, bare fordi de er sjove, altså. Det er altid sjovt, at sådan en heksøl er. Så har vi så det her raketsortiment. Personligt selv, så her køber jeg hellere et batteri end sådan en raketsortiment. Ja. Så for eksempel den her. Sådan lidt. 100 kroner for en raket, det er for meget i min mening. Også selvom den er fuldt loaded, og den er meget flot. Så synes jeg ikke, det hele det er det hele værd. Det her, det jeg har set, det er nogle fine raketter. 100 kroner, det går vel. Ikke det bedste, men det går. Småkort, altså, det her det er alle sammen helt okay pakker, der er ikke noget sådan at bokse over på dem. Heksehyl, det der er med, når man savner titlen, hvor at et heks, eller 400 heksehyl koster en 10'er, ikke? Nu skal betale 10 kroner for 50 stykker, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men sådan er det jo. Yes, lille Arne, skulle være der store nyheder, men det er ikke rigtig sådan, det viser sig ikke til rigtigt at være noget specielt. Den her pakke, vil jeg sgu heller ikke sige, at det var. Og her igen, altså. De
juniorkort, du får 400 stykker for 400 kroner. Det kan du ikke gå helt galt med, men det er selvfølgelig begrænset, hvor meget juniorkort man har brug for. Vil jeg mene. Så er det bare heksehyl. Nå. Ja, det er land og fritid. Nu prøver vi lige at se på jeg og Yrede Fireworks her, som måske skal handle ved, ikke helt afklaret med mig selv her. Forkigelig fyveri. Biobomb, altså. Fedt nok batteri, det bare. Måske lidt ideen om det er 500 kroner igen, det kan ikke gå galt. Og så er det biodegradable, som altid er godt, ikke? Igen, Yrede Fireworks har bare nogle fede batterier. Dem er de ret fede. Jeg har ikke prøvet dem selv, jeg har set videoer af det, hvor de virker helt fede. Har faktisk ikke prøvet nogen af raketter, tror jeg skal have sådan en pakke Skyrunners her i år, bare fordi de virker rimelig cool. Unicort igen, det er sådan et unicort. Du kan ikke rigtig gå galt med det, 333 dele, 350 kroner, ikke? Altså, jeg har... Det her dog vil jeg ikke sige, du skal købe, det er... overpriced. Stjernekaster, hvis du godt kan lide stjernekaster. Knaldperler, hvis du godt kan lide knaldperler. 2500 knaldperler. Nå, de flotte, ja, rigtig mange af de her batterier er der rigtig fede. Jeg har ikke set så meget i dem, men har hørt meget godt om dem. Og det er jo så de store drenge, det her. Det er de fede fede. Har haft, skal vi se. Sidste år havde vi egentlig holdt nytår med en Intoxicated. Og det var bare fedt. Ellers har jeg hørt rigtig godt om det her. Den her. Og... den har jeg også hørt rigtig godt om. Det er jo så stort, så det bliver pretty much rigtig fede batterier. De er slut batterier, så hvis du kan lide det, så kan du jo lide det. Det er også helt fedt. Det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Tak for at se med.